Okay, folkens, vi er tilbage igen. Og den her gang, der skal vi begynde at lave serveren. Du har sikkert allerede fået den her. Det er ret vigtigt, du har den jo. Du går lige væk. Det du først gør, det er, at du har en mappe til din server. I den mappe, der kan du lave, du kan kalde den for din servers navn. Det er også rimelig vigtigt, at du finder dit navn, før du overhovedet går i gang. Fordi en server uden navn, det er ligesom det er en server, du har, hvis det er, at du ikke har nogen spiller på. Det kun er dig, der og dine venner, der spiller på, og du ikke har nogen fremmede personer på. Men du kan kalde den på... Nej, ikke på TFB, det kalder du den ikke. Så dræber jeg dig. Og så kan du kalde den for MC server. Herinde, der ligger alle dine filer. Den fil, du har nu, det er craftbucket.jar. Og hvis du har... Det er vigtigt, du har dem her på. Når du er her, så skal du have en fil til at starte din server. Din server, det er sådan set den her fil her. Men du skal have en fil for at starte den server. Det kan man google sig frem til. Men jeg kan godt vise dig, hvordan. Du skal have et program, før du kan gøre det her. Helst. Der vil være et link i beskrivelsen. Og det vil være Notepad++. Vi kommer ud i noget programmering. Det er faktisk rimelig sjovt. Ja, går bare i gang. Når du er herinde, så er det tomt. Men vi skal finde, det kommer der også et link til, hvad der skal stå i. Det er der i den her. Så vi gør lige sådan her. Sådan her. Gem som, fordi... Gem som, fordi at den skal nemlig hedde .bat. Og der kan du... Den skal egentlig bare hedde start eller go eller whatever, men .bat. Og så enter. Så kan du også se, at det bliver farvet, ja. Og Java. Du skal huske at installere Java-del. Sådan set det du skal bruge det til. Hvis der ikke er Java, og hvis der kommer nogle problemer, så løser jeg dem også for dig i videoen, fordi jeg kan. Det her oppe er egentlig ikke så vigtigt, men det der er vigtigt, det er, at det der står her og der, så er det sådan, at det skal se ud. Så gemmer vi den. Og så skal vi ikke bruge den mere overhovedet. Men det er ikke derfor, du har downloadet Notepad++. Men det skal vi bruge mere. En til at starte serveren, og en som er serveren. Den her, den klikker du bare på. Det her det er forskelligt, men der er, det er spikert. Første gang du starter den, så får du at vide, at ja, den laver en masse filer, en masse mapper og sådan noget. Men du får at vide, at du skal acceptere EU eller betyder, at i den her, det er betingelser. Så den slår du til true. Gem. Ctrl S eller filer. Ja, så skal du ikke bruge mere. Læg den der. Og så starter du den igen. Det her det er ikke sikkert, det kommer op ved dig. Men det er spiker der på. Selvom det hedder Craftbucket. Og det er derfor, det er til 1.8. Men 1.8 er ikke stabilt. Det er det ikke, nej. Der er også nogle plugins, der ikke virker, fordi det er til 1.8. Men når du starter din server, så vil der typisk stå allerøverst starting Minecraft server 1.7.10. Det står der. Okay, nu driller den lidt, men så står der alle mulige ting. Der er ikke nogen plugins på, jo. Det er det sjove. Nu er den allerede færdig næsten. Den er færdig. Den er færdig, når den skal done. Og du kan skrive også spørgsmålstegn, og så er der alle de commands, du allerede kan skrive. Det er ret vildt. Det her, det er ikke en vanilla server. Jo, det er det, men der er ikke nogen
plugins på, så det er en vaniljeserver, så det er sådan lidt. Der er rigtig mange filer. Du starter med den her og den her, og du har fået whitelist, som du kan bruge. Den her er Spygot. Det er den, jeg bruger i stedet for den der. Dem kommer du heller ikke til at bruge rigtigt. Heller ikke den der. Du skal ikke slette dem, men de er vigtige. Bannede IP'er, bannede players, help, OP's, missions, properties, Spygot. Nu vil jeg lukke serveren, og det vil du nok også gøre. Men server.properties, den skal du bruge. Herinde, der kan du vælge, hvad serverens generelle indstillinger, ligesom ja, lad os sige indstillinger. Det er det mest generelle serverport, det kommer vi også til. Det bliver en lang sætning her. Server IP, der skal du ikke pille ved. Det vil jeg ikke råd til. Du kan sætte den op til 300, hvis det er det, du vil. Så skal du bygge op helt op til 300 fra 0. Ja. Så er der spawn animals. Det giver meget sig selv, det her computersprog. Spawn betyder bare, ja, animals, dyr. Og det var true. False, det er nok de to mest du får brug for. Du skal bare kende, hvad forskellen er. Sandt, falsk. Der er PvP, der er online mode. Det var det, der var i den der bilen. Så er der game mode, altså default. Det du starter med, det er 0. Jeg vil ikke råde dig til at sætte den til 1 eller 3 eller noget som helst. Enable command block. Så det er bare en blok, hvor du kan sætte en command ind, spawn, player. Ja, det har jeg ikke arbejdet med. Den skal være cirka 10. Du kan sætte den længere ned, hvis det lagger ekstremt, men det kommer ikke til, hvis du har en ordentlig computer. Max players, du kan egentlig sætte den til, ja, whatever hvad du vil, men jeg vil råde dig til at sætte den til kun 10-20 stykker. Fordi ellers så giver det ikke nogen mening. Når du er færdig herinde, det er du ikke nu. Det er du, når du har skrevet velkommen til dit navn. Ja. Minecraft server, yes. Vi er klar til at gå i gang. Hvis du ikke vil have plugins på, så starter vi lige med det. Fordi det, ja, du har den verden, filer, ligesom nøjagtigt ligesom single player. Det vil for eksempel sige, at du faktisk godt kan tage en single player verden. Lad os lige gøre det. Det gør vi lige. Og bevise. Jeg har hack. Og det er så. Fordi jeg kan. Ikke der. Saves. Nå. Det var ikke mange. Whatever. Det er de samme filer. Du kopierer bare den her mappe ind i stedet for. Så er der plugins. Den der skal du pille ved. Godt vise dig, hvad der er i den. Absolut ingenting, du kan pille ved. Burde ikke. Logs. Der er alt det, der er sket på serveren. Det er nøjagtigt ligesom console. Den er bare, du har bare gemt det. Serveren har gemt det. Så det der nederst, der er lyst. Jeg tror faktisk bare, vi vil stoppe her, fordi det, vi har lavet server nu. Vi skal nok også skifte et navn. Det kan du også selv gøre. Så laver vi næste video. Og jeg får mig lige noget at spise klokken 12:30. Hvis det er sådan, der er noget, du ikke ved, hvad er, så lad være med at pille ved det lidt meget. Ja, hvis du gerne vil ind på din server, det gør vi det bare. Start den. Hvis du ikke får det her frem, får noget andet. Genindstiller Java. Det er det hurtigste tip, jeg kan komme med lige nu. Bare fjern det, og så ja, lukker lige med Optifine. Og her har du din navn, whatever. Localhost, du kan også, altså localhost, det skal der stå. 25565. 25565 er default port, skal du huske, fordi det er den port, som de fleste Microsoft server
som standardbruger. Det vil sige, at når det er standard, så behøver du heller ikke porten på. Du kan også skrive localhost bare sådan der. Så vil det altså også virke. Ups. Du kan også skrive 127.0.0.0.1. Eller så er det. Det var sådan der. Det er også default din host. Localhost. Jeps. Du skal være på den her computer for at bruge localhost, fordi localhost det er din computer. Det er dit eget. Lidt svært at forklare. Det gør det bare. Så simpelt er det. Og det kører fint. Og der er du kan se alle de ting du kan. Også med, ja. Og du kan skrive version. Det betyder, at du kan få at vide, hvilken version du kører. Jeg kører Crashbucket. Ja, i 2010. Det er ret vigtigt, hvis du skal fortælle mig, hvilke problemer du har og sådan noget. Jeg skal bare kopiere det her. Det kan du også gøre herfra. Det er bare her. Så bare... Så bare markere. Ja. Så enter, og så kan du sætte den. Så nu har du din helt egen server, du ejer på. Men du kan jo ikke opdatere den. Console her, den virker ligesom om, at du allerede skriver, fordi hvis du gør sådan der, så skal du ikke skrive noget. Hvis du skriver help, så den har ligesom allerede sat skråstreg foran. Det betyder også, at du kan skrive say, low world. Det dukker op med det samme. Det er serveren, som du kan se direkte. Så hvis du skriver op sammenbøtter.3, det må du gerne. Du kan også lade være. Så bliver du OP. Når du OP, så skal du og du kan kigge. Håber du nød den her video her. Husk at subscribe og like videoen, hvis du gerne vil have flere. Ses.